Mit navn er Torben Skovhus, og jeg er docent og forsker ved VIA University College her i Horsens. Vores forskningsområde det drejer sig om vandkvalitet og hvordan forbrugerne får et sikkert produkt fra forsyningerne. I traditionel vandbehandling og analyseteknologi, der kigger man på vandprøver. Det vi har fundet ud af her, det er, at den bakteriebiofilm, der sidder på indersiden af rørene, er utrolig vigtig. I det her specifikke forskningsprojekt arbejder vi sammen med Trefor om at undersøge bakteriebiofilmen i PE-rør. Og det her er et PE-rør fra Vejle, hvor vi netop har været ude og lave nogle undersøgelser. Vi står herude i Vejle Nord på et område, der lige er blevet udstykket. Under byggemodningsprocessen leverer Trefor vand til de her grunde, og det vand skal vi jo sørge for er sikkert, inden folk de starter med at bo herude. Og det hjælper vi fra VIAs forskningsafdeling med i forbindelse med nogle specialanalyser, vi laver sammen med Trefor. Så skal vi have taget en swab-prøve fra røret, og det foregår på den her måde, at man tager sådan en swab-pind her, så kører man her ind i. Der er rigeligt med biofilm på. Og så skal den ellers bare hernede i. Det er utrolig vigtigt, at vi i sådan et forskningsprojekt som det her bringer tre spillere på banen. VIA, som bidrager med specialanalyser, forsyningerne, som har specialviden ud fra deres systemer, og så vores studerende på klima- og forsyningsingeniøruddannelsen, som bidrager med entusiasme, gode idéer og innovation. Vi som vandforsyning er interesseret i at have det her samarbejde og udvikle vores processer, så de bliver bedre og bedre, og samtidig så bliver det også overdraget til en uddannelse, så de ingeniører, der bliver uddannet, at de også får den viden, den går ikke tabt i forsyningerne, og den bliver ikke kun i den enkelte forsyning, den bliver brugt, den bliver virkelig udbredt. Og det er et uvurderligt samarbejde. Så med den her praksisnære type af forskning, som vi driver her på VIA, der kan vi være med til at nedbringe vandforbruget, energiforbruget og den mængde mandetimer og arbejde, der bliver lagt i at idriftsætte rørledninger fremadrettet. Så hvis vi kan få det her bragt ud på et nationalt plan med en best practice, så vil det være af stor værdi for vandbranchen.